Hypnose er kendt for at kunne ændre folks bevidsthed omkring hukommelse, frygt og afhængighed. Men kan hypnose på få minutter ændre noget så konkret som din evne til at løbe hurtigt eller dine matematikfærdigheder? I dag skal vi se, om I kan komme til at præstere mere via hypnose. Hypnotisøren Jeppe Schütz skal se, om han via hypnose kan forbedre Petra og Jaspers resultater i matematik og løb. Ej, jeg er aldrig rigtig klar på at løbe, vil jeg sige. Det er to discipliner, som vi ikke er så stærke i. Du kan bruge hypnose i hverdagen til at komme til at yde mere. Det handler om, hvad det er for nogle ting, du tænker omkring dig selv og hvad du kan. Vi skal have lavet nogle kontrolforsøg, for at vi kan se, om I bliver bedre efterfølgende. 3, 2, 1, go! Godt, runde. Det vil være så sejt for mig, at jeg vidste, når jeg løb en tur, så kunne jeg gøre det. Og så kan jeg bare løbe en tur, uden det behøver at tage mig seriøst 3 kvarter at løbe 5 kilometer, ikke? Kom så. Yes. Hej. Jamen, så har vi din kontroltid, Petra. 10.03. Det er fint nok. Ja, det var skide godt. Åh, jeg har så meget mine indre organer, de springer. Jamen, det er klart hjemme. Så skal vi lave en kontroltest på dig. Kæft, det bliver fedt. Jeg kommer ned og hæpper, mens jeg ligger ned. Mærk næverne. Og der ligger 20 opgaver her. Ja. Og du har 20 minutter i det hele. Hver opgave giver 1 point. I gymnasiet der havde den der følelse, når jeg fik sådan en opgave smidt i ansigtet, så blev jeg sådan utilpas og ukoncentreret. Og sådan virkelig den der ubehagelige følelse af, at nu skal jeg præstere noget, jeg ved, jeg ikke kan. Hvad ligger jeg over her? Lærer. Jeg har lige tænkt på det som angst, faktisk. Det er mere sådan, at jeg giver op på forhånd, og så kommer jeg aldrig nu sådan til at løse opgaven. Jeg tror, det største problem, som Jasper egentlig har, det er, at han har haft nogle dårlige oplevelser, så han får det her præstationsangst allerede bare, han går i gang med det. Ja, jeg kan ikke huske, hvordan man gør. 1 plus 1 giver 2. 4, 3, 2, 1. Jeps. Sådan. Så er den gået. 2, 3. Jeg fattede ikke en skid af den der. Hvordan gik det? Var det helt håbløst? Ej, der var nogle af dem, der var helt. Jeg kunne simpelthen gennemskue, hvad fanden det gik ud på. Ej, ja, hvor. Han kan endnu den gamle. Ja, så kender man ham igen. Ja, Jasper, jeg har fået talt resultaten sammen, og der er 13 rigtige. Yes! Så det er jo ganske fint. For 13. Men, ud af hvad? Ud af hvor mange? Ud af 20. Det er meget flot. 320. Ja, det er okay. Det er okay, ja. Så nu skal vi i gang med hypnosen, og så skal vi se, hvor meget I hver især kan komme til at forbedre jer. Den måde, man opfatter tingene på inde i hovedet, betyder rigtig meget for, hvad der sker. Fordi tankerne er altså rigtig stærke i forhold til kroppen. Skal vi satse på en 20% forbedring? Ja, det vil være dejligt. Det vil være dejligt? Ja, helt sindssygt. Det, som jeg fokuserer på, det er at ændre de fysiologiske symptomer, som hun har oplevet. For det med sidestik for eksempel til at betyde noget andet, at det bare er en motivationsfaktor, i stedet for, at det er noget, der skal sænke en. Jeg tror, at Petra hun kan hypnotiseres til at løbe mere, fordi det tror jeg er sådan en indre blokade, man sådan laver for sig selv, når man bliver træt. Vi finder punkt, du kan fokusere lidt på, men så gik på den her mere dagdrømmende, mere ligegyldige måde. Så gør det blik mere ufokuseret, mere sløret. Så med det ufokuserede blik, følger man med øjnene og kun øjnene opad. Så er det små hovedet muligt. Det er meget fint. Og tag en dyb indånding og hold vejret et par sekunder. Og luk dine øjne i på udåndingen, så bare under tungt ud på udåndingen. Lige nu er det meget, meget fint. Det er ikke fordi Petra og Jasper, de lige pludselig bliver helt andre personligheder, fordi de bliver hypnotiseret. De kommer bare til at kunne få nogle andre forslag i forhold til, hvordan de oplever deres krop og kognitive evner. Du slapper af, forbereder sig. Så føler du mere frisk, føler du mere klar. Og samtidig med, at du vil dig endnu dybere ind, vil din krop begynde at forberede sig til det løb, som du skal lave senere her i dag. Så lige så bare kan fokusere på det at løbe. Nærmest som om dit hoved bare vil sætte retningen, vil sætte målet om at præstere mere, yde mere. Så du opnår den her præstationsforbedring, klar til at komme ud og løbe. Målrettet, fokuseret og frisk og let og fuld af energi på 10. Så du bare kan gøre dig klar til at lukke dine øjne op igen. Vågen, opmærksom og bevidst til stede i lokalen. Hvor har fint, ikke? Mm-hmm. Er du fuld energi? Det mærker sådan. Ja. Det, jeg lagde mest vægt på med Petra, det var at få hende til at føle hendes krop let. Og generelt, at de symptomer, som hun oplevede, de bare blev lettere. Go! Der er noget helt andet, der er i gang op i mit hoved. Altså, det er bare, jeg tænker på Jeppes ord. Jeg tænker, min krop er et maskineri og gør det ondt. Så er det ligegyldigt, så er det egentlig bare en del, som bare er i gang med at blive varmet op. Men Jeppe kan jo ikke fjerne min dårlige form, altså, den er der jo. Så at der går 4 runder, før overhovedet mærker noget, er jo bare
toppen, altså. Hun virkede væsentligt mere frisk, dengang hun startede ud, og hun havde også mere energi i den sidste spurt, så det ud til. Hvad var tiden? Vi har en tid, men jeg tænker, vi tester lige Jasper først, og så tager vi konklusionen efterfølgende. Okay. Hvad tror du, der sådan skulle ændres inden i dig? Jamen, jeg kan komme til at panikke sådan, så jeg ser mig sort, eller ser mig sådan låst fast i opgaven, så jeg glemmer at tænke i bredere nuancer, end hvad jeg ligesom har sat mig for. Jasper, han fortæller, at allerede når han sætter sig ned, eller når han kommer til at tænke på matematik, så begynder han at reagere på det negativt følelsesmæssigt. Vi har lavet nogle opgaver sammen før, hvor han bare er mega hurtig og sådan noget. Så jeg tror helt klart, at han kan blive rigtig, rigtig god til matematik, efter Jeppe lige har været inde og lige gør hans magi. Lige nuagtigt meget, meget fint. Fordi så får du til ro til bare at lade afslappe den bredeste ned gennem kroppen. Forestil dig sådan en ro, en lidt varme, du bliver bredere fra hovedbunden. Alle lyde, der måtte komme udefra, og lyden min stemme, vil bare hjælpe dig dybere og dybere ind i dig selv. Hvor du lige nu ikke behøver at gøre andet, det er bare at slappe af. Det, jeg fokuserede mest på ved Jasper, det var, at han sagde, at han havde rigtig meget præstationsangst allerede, da han kom ned og sidde. Så nu er det også, at går meget ud af at arbejde. Fordi med det samme, du sætter dig ned, får du aktiveret noget af den viden, som du har lært dybt ind i dit sind, som automatisk vil komme til dig, når du går i gang med opgaven. Man har altså overbevisning om, at det kommer til at gå meget lettere og meget mere glidende, og du får en meget større ro, afslappet rent følelsesmæssigt. I hypnosen, der får han talt mig tilbage til sådan en situation, hvor jeg sidder 8 år gammel i et klasseværelse, og kan bare mærke den der underlige frygt, jeg har for tavlen og for matematik og Grete, min gamle matematiklærer. Er du klar til opgaven? Ja. 3, 2, 1, nu. Go, Jav. Ja. Jeg føler, at jeg har meget mere styr på opgaverne. Jeg føler mig ikke bange for dem, som jeg plejer. Første omgang, da jeg bladrede på siden, tænkte jeg, nej, hvad nu, ikke? Hvor anden omgang, der glæder jeg mig faktisk lidt til at komme videre og blive færdig. Jeg er meget mere rolig, og jeg fokuserer kun på matematikken. Jeg glemmer sågar at tage en diller, så koncentreret er jeg om at lave matematik. Færdig? Nej. Hvad? Jo. Så er han bare færdig efter 12 minutter. Bare sådan, nørd, hvad er der sket med dig? Så er han bare færdiggjort den sådan her. Men du har ikke snydt eller noget, eller hvad sådan... Med hvad? Har du brugt... Ja, okay. Brugt din usynlige telefon. Men har du... Altså, du har givet dig tid til at... Nej, jeg synes bare, det var... Jeg var bare mere koncentreret. Det var sådan... Det er sjovt. Vi må håbe, der er nogle gode resultater. For ellers er det vildt, du lige har halveret tiden, synes jeg. Er der nogen, der vil høre, hvad det får i resultat? Ja. Yes! Skal vi starte med dit løb, Pekka? Ja. Du starter med at løbe på 10.03, og din tid nu, den er 9.28. Sejt! Så den forbedring på 35 sekunder. Der havde jeg håbet på, at hun kunne få en forbedring på 10%. Det var derfor, jeg sagde 20% til hende. Det endte så på omkring de 6%, men jeg synes stadig, det er okay. Man sidder i en sofa, og han siger, tænk du maskinen, og du skal bare slappe af og sådan noget. Og så går man op, og så har man forbedret sit eget løb med 35 sekunder. Det er sgu da lidt vildt. Det er jo som om, at hun fik fjernet nogle blokader, og hun fik ligesom indstillet sig bedre til ligesom at kunne give den gas. Og det er helt ned til Jeppes teknikker. Det er sgu ret imponerende. Jaspers resultat har nok overrasket mig allermest. Du har nærmest halveret tiden. Du brugte lige pludselig kun 11 minutter og 40 sekunder på at løse opgaverne. Men det spændende er så, om der er lige så mange som før. Der var 13 rigtige før, og nu har du så 17 rigtige. Nice. Så både det med, at han for det første følelsesmæssigt føler sig bedre tilbage, så han reducerer sin tid ned til det halve stort set, og så havde han der også et bedre resultat. Sygt. Og sygt flot. Det er ret fedt at vide, at jeg ikke bare er sådan noget dum, men at jeg faktisk godt kan finde ud af matematisk logik. Jeg synes også, at jeg var meget mere koncentreret, og jeg glemte at tegne diller. Konklusionen på det her forsøg er, at man kan simpelthen via hypnose blive bedre til noget, man måske ikke er sindssygt god til.